hele, hele den digitalisering, der sker inden for bankverdenen, lidt op i et højere perspektiv, og så prøve at kigge på, hvordan spiller de digitale kanaler egentlig sammen med vores fysiske kanaler, og hvordan har udviklingen egentlig været de sidste 5 år, og hvad er vores strategi i øvrigt for de næste kommende år. Der kommer helt sikkert til at ske noget. For bare nogle få år siden var de digitale kanaler bare et supplement til filialen. Altså der var det filialen, der bestemte alt. Altså det var det definerede en bank, og det var det, der var udgangspunktet for strategierne. Sådan er det ikke længere. Vores digitale kanaler, det er en integreret del af vores strategi. Og hvis man ikke havde det ben at stå på, så kunne vi ikke gennemføre vores strategier. Så det er en meget vigtig udvikling for banken. Sådan overordnet set, hvis vi prøver at kigge på udviklingen i banker sådan, i Danmark de sidste 20 år her, og det er i sektoren, den sorte linje, der er der 2 signifikante perioder. Der er i starten af 90'erne, hvor man så en meget stor konsolidering inden for den finansielle sektor, hvor banker slog sig sammen, deriblandt Danske Bank, som var en fusion af flere banker. Og i slipstrømmen på det blev der lukket en lang række filialer. Og der så man et dramatisk fald i antallet af filialer. Så gik der en rumtid frem til omkring 2005-2006, hvor det var et stødt fald i antallet af filialer. Men i 2006 og frem til nu har vi igen set et dramatisk fald i antallet af filialer. Den udvikling har ikke så meget været drevet af konsolidering i branchen. Der har selvfølgelig været nogle fusioner og nogle banker er kommet under finansiel stabilitet. Men det er ikke det, der har drevet den her udvikling. Det, der har drevet det, det er simpelthen digitaliseringen. Det er kundernes anvendelse af banken, der ændrer sig. De går ikke ned i banken i samme grad, som de gjorde før i tiden. De bruger de elektroniske alternativer, som vi har til rådighed. Og i den forbindelse kan jeg godt lige tænke mig at høre jer, sådan lige ved lidt håndsoprækning. Hvornår I egentlig sidst har været i en filial? Og vi prøver at sige en uge, måned, et år. Hvis vi prøver at starte med en uge, hvornår har jeg sidst? Er der nogen, der har været i banken inden for den sidste uge? Måned? Et par stykker? 3? År? Ja, der er sågar nogen, der ikke har været i banken inden for det sidste år. Hvor mange har så været i elektronisk kanal i banken inden for den sidste uge? Det er stort set alle sammen. Hvis man bare gik, lad os sige, 5-10 år tilbage, så havde man overhovedet ikke det alternativ. Der var der kun den fysiske kanal at gå ned i, og det var der, man gik ned. Og det kan vi se på udviklingen i, det er så vores aktive netbankbrugere, det er så i tusinder. At vi har faktisk set en fordobling af vores netbankbrugere inden for de sidste 5 år. Så det er en ret voldsom udvikling på så kort tid. Hvis man så dykker lidt ned i tallene og siger, okay, det er så udbredelsen af kanalerne. Hvordan ser det så ud i forhold til brugen? Og der kan vi se, at siden 2008, så er antallet af transaktioner i filialerne faldet med 30%. Så det vil sige, at der er simpelthen færre, der kommer ind i banken og betaler girokort, laver overførsler, indbetaler penge. Og modsat kan vi se, at de 30% de går faktisk igen på antallet af aktive brugere. Og hvis vi går videre, og de 30% de går faktisk igen, hvis vi kigger på vores callcenter, så der hvor kunderne ringer ind og forespørger om forskellige ting, om saldooplysning eller har spørgsmål til sit arrangement, ser vi igen et fald på 30%. Så de ringer heller ikke til os længere. De går direkte i netbanken eller mobilbanken. Og hvis vi så kigger isoleret set inden for den digitale verden og kigge på lanceringen af de mobile platforme, har det ændret noget i forhold til den måde, kunderne så bruger de digitale platforme. Og det kan vi se, det har. Bare inden for de her, nu har vi været ude med vores mobilbank til iPhone i 2 år nu, og den er allerede spist 15% af antallet logons på vores online kanaler. Så vi ser grundlæggende 2 migreringer, om jeg så må sige. En migrering fra de fysiske kanaler over elektroniske kanaler, og så inden for de elektroniske kanaler ser vi en migrering fra stationære til mobile enheder.
Og i dag er vi oppe på, at omkring 7% af vores transaktioner, de foretages faktisk via mobiltelefonen. Så kan vi så stille spørgsmålet, hvad kommer der til at ske på sigt i forhold til det her mantra imellem filial og elektroniske kanaler? Der sker rigtig meget i øjeblikket, og siden jeg lavede den her slide, det er inden for de sidste par uger, der er den faktisk forældet, fordi der er allerede nye nyheder, jeg burde have sat på. Men for lige at tage, hvad hedder han, Anders Dam, men han var jo ude og sige, at han ser, at halvdelen af bankerne skal væk. Så det er da noget af en konsolidering, man kan forstå. Vestjysk Bank i går, tror jeg det var, var ude med en rimelig hård melding til fondsbørsen i forhold til nye hensættelser og ny ledelse. Og vi har sågar været ude i dag med, at vi overvejer at lukke vores domicil, Holmens Kanal, som er en, som er noget af det mest hellige i banken. Så det er bare for at sige, at alt er i spil i øjeblikket. Der er ingen hellige køer i bankerne længere. Og man kan så stille spørgsmålet, hvad kommer til at ske på sigt på de næste 5 år? Hvis man har en hypotese om, at konsolideringen den vil ske, så hvis man tager det og kombinerer det med en digitalisering, så kommer der måske til at ske en eller anden form for katalysatoreffekt og et dramatisk fald i filialerne. Hvis man ser flere banker slå sig sammen, digitaliseringen fortsætter, flere muligheder der, så kan det godt være, at vi ender på de 750, som Anders Dam han forudså. Der er ingen, der ved det. Det er nok kun toplederne i bankerne, der ved det. Så tiden må vise, men der er ikke nogen tvivl om, at der kommer til at ske meget. Men vores strategi er krystalklar i forhold til, hvordan vi ønsker at bruge vores distributionskanaler. Rådgiverne, eller filialerne og kontaktcentret skal ikke i så høj grad længere bruge deres tid på de basale servicebehov, som kunderne har. Det skal i stedet erstattes med brugervenlige alternativer, som selvfølgelig skal være elektroniske. Så det er den venstre søjle, vi har herovre. Det filialerne i stedet for skal bruge deres tid på, det er rådgivning. Og overlæggeren skal løftes for rådgivningen. Selvom rådgivningen er god nu, så skal den være endnu bedre. Og den eneste måde, man kan gøre det på, det er ved at købe tid. Og købe tid, det er så at få nogle af de basale funktioner væk, og så få givet rådgiverne tid til at have tid til at kontakte kunderne og yde proaktiv rådgivning. Så det, de skal bruge deres tid på, det er at finde de livsforløb, eller de faser i livsforløbsfasen hos kunderne, hvor de giver værdi, eller hvor rådgivning kan give værdi. Og det er, når man skal købe bolig, det er, når man skal have rådgivning omkring pensionen, det er investering, formuepleje. Det er de ting, som rådgiverne fremadrettet vil fokusere på. Og alt andet, det er udgangspunktet, det er klar kunderne selv via elektroniske kanaler. Men vores ambition er også at løfte ambitionsniveauet for vores elektroniske kanaler. De skal også yde en form for rådgivning og give værdi til kunderne på den måde. Og være en integreret del af rådgivningsprocessen, vi har sammen med vores kunder. Vi er godt på vej. Der er online møder lige om hjørnet. Vi kan i dag distribuere låneaftaler ud til kundens netbank, så de selv kan sørge for at skrive dem under, når de kommer hjem. Vi har nogle gode overblik på vej til kunderne, hvor de kan få et rigtig godt overblik over deres økonomi og den måde, de bruger deres penge på. Så det er i bund og grund, vores ambition er at få kunderne til at klare de basale ting selv, og så løfte ambitionsniveauet for alle kanaler, og så dermed yde bedre service til vores kunder. Det er vores ambition. Men det nytter ikke noget bare at sige, at kunderne skal bruge de alternativer, vi stiller op til dem, de elektroniske alternativer. De skal jo også være nyttige og brugervenlige og attraktive. Fordi hvis de ikke er det, så gider kunderne ikke bruge dem, eller så finder de en anden bank. Og hvis vi tager forbundet af sådan nyttige, det vil sige funktionelle, pålidelige, relevante, det er sådan relativt let at lave. Det kan man godt sætte sig ned i nogle kloge udviklere og nogle forretningsudviklere og få lavet nogle løsninger, der er det.
Vi kan også godt lave nogle brugervenlige løsninger. Det er heller ikke så vanskeligt. Der skal vi bare lige lægge lidt et element på at gå ud og spørge kunderne og få deres feedback og så tilrette efter det. Så skal man nok ramme ind for skiven på det. Men der hvor det er svært, rigtig svært, det er når løsningerne skal være attraktive for kunderne. Det er der i det vanskelige, det ligger. Hvis man tager et brand som eksempelvis Apple, det er nogle af dem, som for mig virkelig rammer ind for skiven i forhold til at være attraktive. Når man forestiller sig deres produkt, deres iPhone, sammen med Galaxy, de er retten omkring, at de er for ens. Men der er altså ikke nogen, der ligger uden for butikken i 2 dage for at få den nyeste, hvad hedder det, Galaxy. Det gør de for at få iPhone'en. Og hvad er det, der gør, at kunderne gør det? Det er noget emotionelt. Inden for branding, så snakker man, og strategisk kommunikation, snakker man om funktionelle værdier og emotionelle værdier. Og de emotionelle værdier, det er det, der virkelig fastholder kunder, og det er det, der gør, at eksisterende eller at nye kunder kommer til. Men det er meget, meget vanskeligt at nå derop. Jeg vil på ingen måde sige, at vi er nået helt op. Jeg tror, at vi banker i øjeblikket skal være glade for, at folk ikke kaster ting efter os. Men man kan i hvert fald sige, at vi har i hvert fald rykket et stykke fra vores gamle browser-mobilbank i forhold til vores native apps. Og jeg vil faktisk påstå, at vi kan påvise det. Der er sikkert ikke mange, der ved det, men den vi har haft i rigtig lang tid. Det er ikke særlig pænt, hvis vi går tilbage. Den er nyttig, det kunne man måske godt over sige, den er brugervenlig. Ja, det er nok også til en vis grad, men attraktiv, det er den i hvert fald ikke. Og det viser den her graf med al tydelighed. Altså det er jo totalt flat line indtil maj, oktober 10, hvor vi lancerede vores apps. Og det paradoksale er, grundlæggende var der ikke forskel på dem. Altså funktionalitetsmæssigt var det samme. Der er jo ikke noget nyt. Det var godt det samme. Der var ikke nogen, der gad at bruge den, fordi den ikke var attraktiv. Og lige nu er vi oppe på, har vi rundet 300.000 aktive brugere. Det er reelt aktive brugere. Det er folk, der logger på inden for 2 år. Så det er vi svært tilfreds med. Og vi har også været heldige med, at kunderne har taget rigtig godt imod den og givet den gode reviews på de forskellige app stores. Så for sådan lige at visualisere det, så kan man sige, når man skal lave de her løsninger, online løsninger, ud fra vores perspektiv, så er det bare ikke nok, at man laver en løsning, som kunden kan bruge. Fordi de bruger den nødvendigvis ikke. Der skal et eller andet ekstra på. Der skal noget til for, at kunden vil gøre det. Og det er det her ekstra koderi, som er så forbandet vanskeligt at definere. Men det er det, der gør, at kunden 1. vil bruge produktet, 2. vil blive, fordi at de har et godt produkt, og 3. endnu bedre, hvis der er nogle kunder, der aktivt vil vælge ens forretning, fordi man lige netop har det her produkt. Jeg læser alle reviews, der er på de forskellige app stores, og jeg søger jævnligt de forskellige sites, mobilsiden og alle de her ting, for at undersøge, hvad kunderne siger omkring vores apps. Og det er rigtig positive tilbagemeldinger, vi får på dem. Og kunderne tager meget positivt imod, at vi forsøger at inddrage dem i udviklingsprocessen. Og det kommer jeg meget mere tilbage til senere. Så spørgsmålet er, hvordan er det, man får det her ekstra krydderi på? Hvordan gør vi det? Skal man bure sig selv ind i så et par måneder, og så kode løs, og så komme ud med en løsning, og så håbe på, at kunderne de er glade og tilfredse? Den tror vi ikke på. Vi er sådan relativt bevidste om, at vi har meget viden om nogle ting, men der er også områder, hvor vi har begrænset viden. Så det der med at sætte sig ind i et lokale, den tror vi ikke på. Skal man så bare gå ud og spørge kunderne, og så sige, hvad vil du gerne have? Jeg vil gerne have det. Så går vi hjem og koder det. Den tror vi faktisk heller ikke på. Fordi med den udviklingsproces, som man har, jamen så
det, de vil have i dag, det er ikke det, de vil have i morgen. Så det går simpelthen så hurtigt, at man er nødt til at tænke længere frem. Og man kan også ultimativt spørge, om alle kunder har de rette forudsætninger for at vide, hvad de egentlig vil have. Altså, kunne de ikke berettiget have en forventning til, at de vidste lidt mere, end de gjorde? Og svaret for os, det er co-creation. Vi mener ikke selv, at vi har evnen til at kan lave løsningerne 100% selv. Og derfor entrerer vi med andre, som kan hjælpe os der, hvor vi er svage. Eller der, hvor vi ikke er de allerbedste. Og derfor står vores sådan perspektiv lidt på tre ben. Vi har os selv, som har en masse viden omkring forretning. Vi har en masse viden omkring kunderne. Vi har også en solid viden omkring teknik. Men vi er ikke indendørs verdensmester i alle tekniske områder. Der er områder, hvor vi ikke har de rette kompetencer, og i øvrigt heller ikke PT ønsker at have dem. Derfor entrerer vi med nogle underleverandører. Der bruger vi i øjeblikket Trifork, som er baseret her i Aarhus, som koder hele vores frontend til vores apps. Og vi entrerer med Intermedia, som er et designbureau, som laver vores grafikker. Og i øvrigt begge to giver os rigtig, rigtig god sparring på vores løsninger. Udviklingsmæssigt, så kører vi agilt, altså Scrum. Det gør I sikkert også mange af jer. Jeg har lige sådan for overblikket skyld lige lagt ind i sådan en klassisk vandfaldsmodel for lige at danne et overblik over, hvordan vi egentlig bruger de forskellige stakeholders i vores udviklingsproces. Og man kan sige, sådan i en start, idémodning og analysefase, så udspringer en idé jo typisk af et eller andet kundebehov, som man opdager ude i markedet. Eller det kan være os, der har et ønske om at lancere et nyt produkt. Eller det kan være noget teknologisk, der gør, at vi har nogle muligheder, som vi ikke har i dag. Blandt andet som smartphones har gjort, at vi kunne lave et produkt, som gav mening for kunderne. Og når vi analyserede lidt på det, og begyndte at tegne så småt, lavede nogle grove skitser på, hvordan vi kunne forestille os, vi gerne ville have, det skulle være, og sikrede, at det er nogenlunde integreret i forhold til vores backend, så inddrager vi forskellige folk. Så inddrager vi bureauerne til en proces, til en design- og specifikationsfase, hvor vi kører en række workshops, og udkommet af de workshops, det er typisk nogle end-to-end flows på wireframe-niveau. Altså vi har simpelthen tegnet den løsning, vi gerne vil have. Og det er det også typisk, vi er nået med der. Det er nogle preliminære design-oplæg fra designbureauet på, hvordan vi kunne få det her til at se rigtig lækkert ud. Og når vi så har landet den, det hele er specificeret, så går vi ind i udviklingsfasen. Så går vi ud i Brabrand i gang med at udvikle vores backend. Trifork går i gang med at udvikle frontenden. Og vi kører det simpelthen som en normal udviklingsproces. Agil selvfølgelig. Og det kan selvfølgelig godt have en del udfordringer, når man har nogle forskellige scrum teams, der kører og skal have koordineret det. Men det plejer at lykkes meget godt. Og vi er til dato ikke overskrevet en deadline endnu, så det kører meget godt. Så kommer vi ind i vores testfase, og det er faktisk en relativt stor opgave for os i forhold til de apps, vi har på markedet i øjeblikket. iOS var sådan lidt relativt let at teste. I kan sikkert bekræfte mange af de her ting selv, fordi det er relativt begrænset. Man ved, hvilken platform de skal være på, og du ved, det er iOS. Så det er relativt let at teste. Men så kom Android, og det overrasker os en hel del, fordi der skal man lige udvide testperioden lidt, fordi der er rigtig, rigtig mange forskellige devices, der skal testes og sikres, at løsningerne ser godt ud på tværs af platformene. Og så har vi implementeringsfasen, hvor vi selvfølgelig implementerer det over for kunderne, og der inddrager vi typisk vores marketingafdeling og kommunikationsafdeling, og de hjælper os med at lave nogle kampagner. Jeg vil komme tilbage til nogle af de kampagner senere.
Så det er den måde, vi kører det på. Kim, hvor langt er der fra start til slut? Sådan en udviklingsfase rundt. Fra ideen til, I fik den implementeret, hvor langt? Ja, det svinger meget i forhold til, hvad det er. Men et par måneder eller sådan noget i den stil, hvis det er en måned, to måneder, hvis det er mindre ting. Og op til et halvt år, hvis det er større ting. Hvis det er en decideret platform, så plejer det typisk at tage et halvt år at gøre det. Så jeg ved ikke, om det er hurtigt eller langsomt i forhold til, hvordan I kører på jeres processer, men det svinger meget. Det man også kan sige, vi er jo også en stor organisation, så der er jo meget politisk hos os, så der er nogle godkendelsesprocesser, der skal igennem, og hvis der går politik i det, så kan det godt tage lidt tid. Hvad hedder det? Og I skyder bare løs med spørgsmål. Det skulle jeg selvfølgelig have sagt indledningsvis, men I skyder bare. Hvad hedder det? Det der fælles, som jeg også så nede i bunden på den forrige slide, det er, at vi forsøger at få kunderne med hele vejen i alle dele af udviklingsprocessen. Jeg kan på ingen måde sige, at vi er indendørs verdensmester i det. Vi forsøger så godt som muligt at få inddraget vores kunder. Men som I sikkert også ved, så bliver man en gang imellem ramt af hverdagen, og der er nogle udviklingsbaner, der skal holdes, og der er tryk på, og man er bagud. Og så kan det en gang imellem godt være let lige at hoppe over det her med kundeinvolvering. Men vi forsøger så vidt som muligt at hive os selv i nakken, og så tage os den tid, der skal til. Fordi jeg kan ikke mindes, at vi har lavet nogen brugertest, eller vi har haft noget brugerinvolvering, hvor det ikke har givet meget værdi for os, og vi har sparet tid. Så i min optik er det bare et spørgsmål om, at man skal prioritere. Hvordan involverer I kunderne? Det gør jeg på flere måder. Jeg kommer faktisk tilbage til det lige efter den her slide. Ja, kan du se det? Ja. Fordi vi gør det både før, under og efter. Før udviklingen, så i analysefasen, under udviklingsfasen og så i implementeringsfasen. Sådan før vi begynder at starte op på processerne, så har vi typisk vores følere ude forskellige steder. Og forsøger at analysere markedet og kundernes parathed og behov i øvrigt. Jeg har lige listet nogle af de steder, hvor vi gør det. Vi bruger Facebook meget aktivt. Jeg har en række eksempler senere. Og det bruger vi i implementeringsøje med. Vi bruger det til at stille nogle spørgsmål til dem i forhold til deres ønsker og behov. Så har vi en intern blog, hvor medarbejdere fra hele koncernen skriver gode råd og kommer med forslag til, hvordan vi kan lave vores løsninger. Og det er faktisk rigtig værdifuldt, fordi der sidder nogle nørder rundt omkring, også, som har specifik viden på et eller andet område, som vi nødvendigvis ikke har. Så hvis de evner at se bare lidt forretning, så ser vi det derinde, og vi får rigtig gode henvendelser internt fra vores medarbejdere. Så har vi et kundepanel. Det er kunder, der aktivt har tilmeldt sig det her kundepanel, og vi bruger dem typisk til at teste nogle forskellige hypoteser. Og det er ikke kun omkring elektronisk kanal, det kan være omkring bankdrift i øvrigt i forhold til produkter og services. Og så holder vi hver år sommerskole for 20 kandidatstuderende og 20 medarbejdere. Og det er sådan det mest kvalitative af de her eksempler heroppe. Og det vi gør, det er, at vi indbyder de forskellige kandidatstuderende rundt omkring på de højere læreanstalter til at ansøge, til at komme med på den her sommerskole. Og så har vi en udviklingsproces, og så plukker vi de skarpeste hoveder og dem, som har en profil, der passer bedst til det emne, vi har det pågældende over på den sommerskole. Jeg har selv været med på den første. Og det er virkelig værdifuldt, det de folk, der sidder på de der uddannelsesinstitutioner, kan komme med. At de er altså rigtig dygtige, og de har nogle andre perspektiver, som også der har siddet i nogle organisationer i lang tid, ikke har. Så det kan varmt anbefales, og det er jo gratis, mere eller mindre. Man skal selvfølgelig have noget forplejning og sådan noget, men de er jo rigtig glade for at komme med ind i sådan en proces. Og det, der også sker i sådan en proces, det er jo, at vi bruger det jo også som, ud fra et HR-perspektiv. Og så der er mange af dem, som har været på sommerskole, som er blevet ansat.
og jeg selv anbefalede en, som også blev, anbefalet, en rigtig skæv type, som sikkert ikke ville have kommet ind af de normale veje. Men på grund af, at han var der, og han havde nogle rigtig skæve vinkler, som var gode, så valgte vi at ansætte ham. Hvor længe holder I sådan et? Hvor længe var sådan et? Det var 3 dage. 3 intense dage. De får ikke sovet særlig meget. Og der er meget fokus på det i vores organisation. Altså sommerskolen slutter med, at de afrapporterer til vores CIO. Så det vil sige, at det er niveauet lige under CIO'en. Så der er virkelig fokus på det, og det ved de studerende og medarbejderne også, så der bliver virkelig knoklet igennem, og de vil gerne nå et godt resultat. Så kommer der lige nogle konkrete eksempler på, hvad vi har gjort i forhold til, med udgangspunkt i Facebook, hvordan vi har anvendt Facebook til at involvere vores kunder. Dengang vi var ved at være klar til at, klar til, vi var jo i specifikationsfasen, på vej i udviklingsfasen af vores iPad-løsning, så var vores kommunikationsafdeling så venlig, at de lavede printet, jeg ved ikke hvor mange tusind plakater, hvor der stod, at det var klar til november. Så det er jo en IT-afdeling jo rigtig glad for. Hvad siger du? Der er ikke noget årstal jo. Nej, det er så også rigtigt. Det sagde vi så også, men den købte de ikke. Så vi fik lige pludselig rigtig travlt, og vi var selvfølgelig også nødt til at prioritere. Det var vi under alle omstændigheder, selvom vi havde travlt. Men vi gik ud og spurgte kunderne. Vi har som altid begrænsede ressourcer, så hvad kunne I tænke jer at få i første omgang af funktionalitet til løsningen? Og der var der faktisk, jeg tror det var 2100, der var inde og stemme 5 most wanted på, hvad de gerne ville have af løsninger. Og det hjalp os i udviklingsafdelingen til at prioritere, hvad vi simpelthen skulle lave først. Så vi ud fra en agil tankegang, så tog vi de ting, de allerhelst ville have ind. Der var selvfølgelig nogle af tingene, som vi i forvejen havde på listen, men vi omprioriterede os og sørgede for, at det kom med i første omgang. Lidt senere hen i den her udviklingsfase med iPad'en, der var vi nået til et punkt, hvor vi havde lavet nogle beta-versioner af appen. Jeg har 2 eksempler med her. Vi havde nogle forskellige overblik over transaktioner. Det er lettere at lave, det er jo bare en liste af transaktioner, men vi havde sådan en filosofi om, vi ville godt prøve at løfte overlæggeren lidt og prøve at præsentere det på en lidt anderledes måde, end det man er vant til at se transaktioner. Så vi lagde en ud til kunden og sagde, at vi har den her idé med at måske se transaktioner som et kalenderview. Simpelthen at man ser, hvornår man har brugt pengene, og så markeret med grøn og rød, afhængig af om det var ind- eller udbetalinger. Og det var kunderne faktisk så vilde med, at de var faktisk mere vilde med det end listen, så vi gjorde egentlig det, vi arbejdede ind i videre med ideen. Og nu har vi faktisk 4 forskellige views på transaktioner inde i vores iPad, hvor man kan se det som kalender og 2 forskellige graftyper, og så en almindelig transaktionsliste. Vi er jo også ude at spørge kunderne i forhold til kontooverførsel. Vi vil jo gerne bruge den her store grænseflade, vi havde, og de muligheder, der er med drag-drop og sådan nogle ting. Så vi er egentlig ude at spørge, hvad vil I egentlig helst have? Vil I helst have sådan noget drag-drop-agtigt noget? Og så lavede vi nogle eksempler på det. Eller vil I hellere have sådan en mere ordinær indtastnings, fordi det er måske faktisk egentlig hurtigere. Men kunderne den faktisk tilbage og sagde, at de vil egentlig gerne have begge dele, fordi det afhang sådan lidt af den kontekst, de var i. Så det vi gik ind og gjorde, det var faktisk at designe løsningen sådan, at man kan gå direkte ind på et betalingsbillede, og der har vi ligesom betalingsfunktionalitet, og man kan lave en masse, man kan lave girokort, eller betale girokort med drag-drop, og lave kontooverførsel ind i et samlet billede, hvor man har alle konti. Men vi lavede så også det, at vi lavede også kontekstafhængigt, sådan at hvis man var inde på en transaktionsliste, så ville der også være mange kunder, der derfra ville ind og betale. Og der lavede vi så simpelthen sådan en løsning her, simpel løsning rundt, men hvor man egentlig blev i den kontekst, man var i, foretog sin betaling, og så forblev der, hvor man var. Så det var egentlig på grund af, at kunderne sagde, at de ville have begge dele, så lavede vi begge dele. En anden lille sjov anekdote, det var dengang, vi lancerede vores
Windows Phone. Der stod vi jo med det paradoks, en helt ny platform med nogle meget stærke konventioner for, hvordan løsningerne skal laves. Det havde vi på den ene side, og så havde vi et design, som havde kostet mega meget at lave, og kunderne var elle vilde med det på de platforme, hvor de var. Og ledelsen var selvfølgelig også glade, fordi kunderne var glade. Så vi stod med et paradoks i udviklingsafdelingen, fordi os, der bruger Windows Phone og ved, at vi havde i hvert fald en stærk hypotese om, at hvis man skal ramme ind for skiven, så er man nødt til at køre metro, fordi det er det kunderne, der er på den platform, det er det, de forventer. Så vi valgte simpelthen det igen at gå ud, og vi lavede faktisk en video, hvor vi sådan lige beskrev metro, og så spurgte dem, skal vi gå den ene vej, eller skal vi gå den anden vej? Og det svar, vi fik tilbage, det var, ja, det kan I se herovre, det var helt fuldstændig entydigt, at det var metro. Så vi brugte det til at bestyrke vores hypotese om, at det var den vej, vi skulle gå. Og det viste sig, det var, at når vi så skulle gå til ledelsen bagefter, så kunne vi jo gøre det med sindsro, fordi vi kunne altid bare sige, jamen det er det, kunderne vil have, og vi mener, det er rigtigt. Så det er altid en god rygdækning at have med. Det viste sig så, at vores ledelse var fuldstændig aligned, og de sagde, at selvfølgelig skal det være metro. Så det var bare rigtig godt. Og den har i øvrigt også fået rigtig gode reviews. Så er vi så nået hen til efterfasen. Der kørte vi en online kampagne, både online og offline kampagne efter lanceringen, hvor vi gik ud og spurgte kunderne, nu har I så fået første release, hvad kunne I så godt tænke jer at få i næste release? Og der lavede vi sådan eller vi opfordrede kunderne til at komme med forskellige idéer, og så lavede vi sådan en polling ting her, hvor de kunne rate de forskellige idéer. Og det endte så ud med, at ham her, Jakob, han vandt med hurtig adgang til saldo. Så det vil hvad hedder det? Og da vi så havde lavet den, så lavede vi en afslutning på selve kampagnen. Og så sagde tak til alle kunderne, fordi de har kommet med alle idéerne til vores næste release. Og det er en af de takeaways, som jeg i hvert fald har i forhold til de her processer, det er, at man får simpelthen så meget ud af at tage kunderne seriøst på nettet. Og det gode ved det var faktisk, at den her nummer 1, let adgang til saldo og tilmelding til PBS, dem kunne vi faktisk lancere, jeg tror det var inden for 2 måneder eller sådan noget i den stil, så havde vi faktisk dem klar ude i markedet. Og det er noget, der, det er noget, der giver noget hos kunderne. Det sætter de stor pris på, at man faktisk tilrettelægger sine planer efter, hvad deres behov er. Så sådan en opsummering i forhold til involvering af kunder, så har det for os rigtig mange benefits. Det giver os helt åbenlyst inspiration og bidrag til den innovation, vi har i vores afdeling. Som jeg også har sagt flere gange, de hjælper os med at prioritere vores løsninger. Vi har jo kun et mål, det er at have tilfreds kunder. Så hvorfor ikke spørge dem og tage det med i overvejelserne. Man skal selvfølgelig ikke stige sig blind på det, kunderne siger. Det er et input, man skal selv tænke fremad også, men det er en god måde at få hjælp til at prioritere. Det skaber også en stor kundetilfredshed hos kunderne, men også hos os som sådan nogen som mig, dem der sidder og arbejder med at lave løsningerne. IT-folk vil, ja, nu snakker jeg i hvert fald på vores vegne, altså jo tættere man kan være på kunden, jo mere engageret og inspireret bliver man i hverdagen. Altså der er måske der er nogen, der tror, at udviklere, det er sådan nørde nogen, der gerne vil være ligge nede i en kælder og kode og spise pizza. Men det er absolut ikke min opfattelse ud der, hvor jeg arbejder. Altså, jo tættere de kan være på kunden, jo federe synes de det er. Så, og vi sidder et lille team, på hver sidder vi 10 medarbejdere og laver de her mobile, altså styrer de processer. Og jeg vil have 1.000 kroner på, at vores
vores medarbejdere tilfredshed er betragteligt højere end de andre, som også sidder og laver fede løsninger. Vi er bare meget, meget, meget tættere på kunderne end de andre. Og så er det, effektivt, og det er billigt. Det koster rent faktisk ikke særlig meget at lave de her ting. Men som jeg skriver, det er ikke gratis. Så man er nødt til at prioritere tid til det, og man er nødt til at tage kunderne seriøst. Så hvis man er på det har I sikkert hørt på et af de andre indlæg, hvis man er på de sociale medier, så er man nødt til at være der. Man er nødt til at tage kunden seriøst. Ellers skal man helt lade være med at gøre det. Og det kræver selvfølgelig nogle ressourcer. Så jeg vil i hvert fald sige, at vores team, vi prioriterer rigtig meget, at når vi får nogle henvendelser på kommunikation, på at skulle svare på spørgsmål i forhold til det, der kommer ind på Facebook. Vi forsøger at gøre det inden for timer. Og så vil jeg sige afslutningsvis, det er et rigtig godt, rigtig, rigtig godt marketingredskab. Vi har fået utrolig meget gratis markedsføring af de apps, vi har lavet. Jeg har ikke talt på det, men det er mange millioner, men alternativt skulle have brugt på at fyre kampagner af. Og man ved bare, det er en objektiv sandhed, at det giver mere værdi, hvis andre siger noget godt om en, end hvis man selv går ud og siger noget godt om en. Det andet, det vægter bare meget, meget mere. Hvem træffede, eller hvilke gode træffede beslutninger, når I skulle have en mobil af? Det er jo i vores IT-afdeling. Så det var Peter Slej? Nej, det var faktisk under. Vi gjorde faktisk det i vores afdeling, den der 100-mands afdeling. Vi har haft den her mobilbank i rigtig lang tid. Og vi havde en CIO, som egentlig ikke troede på det, fordi indtil da havde der aldrig været nogen business case i at lave mobile løsninger. Så vi valgte faktisk at gøre det. Vi tog penge ud af vores eget, sådan lidt autonomt, tog vi penge ud af vores eget budget, og så byggede vi. Og så gik vi hen til forretningen og sagde, vi har den her. Og de var jo heldige, de kunne jo godt se perspektivet i det her. Men havde vi gået den anden vej, og skulle have gået den slagne vej, og skulle igennem, så er det ikke sikkert, vi havde fået funding til det. Så det, jeg vil sige, det er fordi vi i vores... Hvad tror vi på pension? Hvad siger du? Ja, ja. Det var ikke helt deroppe. Men jeg tror faktisk, at det var modet hos vores afdelingschef, som gjorde, at vi egentlig fik den. Det er en meget sjov historie, det er det, der skal til. Han har bestedet i Trifold. Hvad siger du? Han har bestedet i Trifold. Nej, det er ikke ham. Nej, han var også imod. Jeg tænkte på, nu er der jo mange, der har apps efterhånden, men de har lavet en specielt til iPad, som du også har fortalt om her. Ja. Men hvad har I spurgt kunderne om det, hvor mange der vil bruge den, og de der forskellige ting, I har lagt ind i den? Hvad siger de til det? Altså, hvor meget bliver den brugt i forhold til jeres mobil-app? Den bliver brugt meget. Jeg har ikke eksakte tal, fordi lige ved hånd på, hvor meget den bliver brugt. Men de kunder, vi har, som har, ja, du kan egentlig tage markedsandelen fra iPad, og de kunder, der er på mobil, så har du egentlig nogenlunde vores forbrug af løsningen. Var de med i dine tal? Ja, de er med i tallene, fordi vi ser det lidt som et samlet hele mobil og tablet. Men det er jo lidt interessant, om det kun er 2%, der bruger den på iPad, eller om det er i forhold til dem, der går på appen, ikke? Også om de så har valgt den ene eller den anden app. Ja, jeg har ikke lige tallene på det. Nej, men tror du, det er noget af en stigende kurve, at der er flere og flere, der bruger det? Jamen jeg tror, at tablet er stigende, og vi overvejer PT og lave noget til de andre platformer også. Vi følger markedet lidt, og specielt er det jo interessant med Windows 8, fordi, hvad skal man sige, volumen på den platform er jo ekstremt stor, når de begynder at blive, ja, de er jo vel ved at blive rullet ud nu, ikke også? Der er jo kæmpe potentiale i det. Som jeg selv sagde, I valgte Facebook som platform til at ramme jeres kunder med. Ja. Det gør I, fordi det er privatkunder, ikke? Jo. Så hvis nu, bare sådan for en puls skyld, vi har en B2B, hvilken platform vil du også bruge Facebook som platform til B2B-kunde eller produktudvikling? Eller? Nej, det tror jeg ikke, vi gør. Altså jeg tror ikke i nær samme grad, at alle erhvervskunder kommer der. Nej. Det er ikke lige min spidskompetence, hvor vi så vil gå hen på erhvervsområdet, men
Men jeg tror ikke, det vil være Facebook. Nej, fordi I har ikke haft nogen, hvad kan man sige, fokusgrupper, eller har I brugt det i nogen sammenhæng? Ja. Men ikke så meget i forhold til vores online løsning. Vi bruger mere fokusgrupper på andre områder, strategi og sådan nogle ting. Hvad hedder det? Jamen, jeg synes, det er jo smart, det I har lavet i forhold til at inddrage brugerne. Ja. Men man kan sige, at platformen til at gøre det ligger jo lidt på Facebook i forvejen. Ja. Hvor det er måske lidt sværere på andre eller medier at gøre det. Ja, jeg tror, altså, hvis vi vil gøre det, så vil vi gøre det til de mindre erhvervsdrivende. Mm. Dem kan vi faktisk se, at de er aktive på vores profil. Vi kan i hvert fald se, at de efterspørger løsninger til erhverv rigtig meget. Mm. Så, men i forhold til de lidt større segmenter, der tror jeg ikke, det er det rette sted at ramme. Der tror jeg, man skal bruge andre kanaler, andre måder at hive dem ind i udviklingsprocessen. Ja. Kim, nu ser du som vi også lavet til Windows Mobile, og både til Android, kan jeg forestille mig, til iPhone osv. Ja. Vi lige hørt ham, som kodede rigtig meget i den første afdeling, som fortæller, at jamen, iPhone, det er jo dem, der står for det meste. Så de næsten anbefaler folk at lade være med at lave til Windows. Kan sige, hvad var jeres bevæggrund for at sige, at vi skal have det hele med, eller hvordan? Nej, det var det ikke. Vi kunne bare se, at der begyndte at ske en stigning i antallet af telefoner på markedet. Okay. Og vi kunne se, at Nokia var på vej med, i hvert fald hvad vi troede var to flagskib, også 800 og 900. Mm. Og vi kunne se, at de... Der er jo ikke særlig meget statistik på det her rent faktisk, men vi fik lidt statistik fra, hvor meget, hvad hedder det, telcos, altså teleoperatørerne, hvordan markedsandelingen var spredt. Og der kunne vi se, i hvert fald hvad de sagde, at på daværende tidspunkt, der var stigningen på Windows Phone faktisk på et tidspunkt lige så stort som på iOS. Jeg ved ikke, om den er det længere, men det sagde de i hvert fald på daværende tidspunkt. Det var faktisk det, der gjorde, at vi sagde, okay, nu tror vi, den er ved at være der. Mm. Og så valgte vi så at sige, så laver vi en basal løsning, der dækker daglig økonomi. Ikke noget med investering, som er rigtig svært for os at lave med handler og sådan nogle ting. Og så prøver vi at følge markedet og se hvordan det går. Og det er der, hvor vi er i øjeblikket. Jeg tror, at næste step på Windows Phone, det vil sikkert være at lave noget overblik for investering. Og nok ikke handel, fordi det er rigtig komplekst. Og min hypotese er, at det er det, 90% af brugerne vil have, det overblik over investeringer. Jeg har i hvert fald hørt mange kunder sige i vores brugertest, at de vil egentlig ikke bruge det til at handle, fordi det er jo de egentlig ikke tryg ved at lave transaktioner på 100.000 måske på en telefon. Der vil de hellere hen ved PC'en. Så, men vi følger markedet i øjeblikket. Undskyld. Det er sikkerhedsmæssigt i hvert fald ret dumt sagt. Ja, ja, det er jo ikke sikkert at lave din app'en der. Ja, ja, det er jo ikke noget forskel, men mentalt er der bare, der føler kunderne bare, at det ikke er lige så sikkert, som når de kommer hen til PC'en. Men det er omvendt. Ja, men det er det, de siger. Så, yes. Og vi kan også være okay med det. Jo. Er der nogen, der har flere spørgsmål? Nej. Så synes jeg, at vi skal give dem en krim hånd.